Hej. Hej misser. Hej anden misser. 2 misser. Hej tredje misser. Lad os se hvor mange haler der er. Der er en hale. Så var der en mere. Og en sidste. Hvad siger du? Hvad siger du? Hvor er den sidste mis? Lad os finde. Simba. Hvor er den sidste mis? Simba. Jeg kan se den. Simba, nu kvæler den sidste mis. Simba altså. Du er ikke glad, hva'? Let's find. Nå, lad os tage et lille... Finde den sidste killing. Der var ikke nogen killing. Der var ikke nogen killing. Der var en anden mis. Hvad er mis, mor? Er du den anden mis? Okay. Nej.